Hej og velkommen til Boogie Gaming. Og i dag skal vi spille lidt Tekkit. Og ja, yeah. Nu må vi se hvordan det kommer til at gå. Så okay, i dag der skal vi ned og mine lidt, fordi vi har ikke særlig meget. Så det ja. Så men hvis ja, jeg har fundet en lille grotte her. Og hvis det er, I vil have tekstepenge, så skriver det bare ned i chat, så skal jeg nok give den. Men jeg har spillet på den her world før, og ja, jeg har taget den der. Yes, den tror jeg lige, jeg tager. Ja, den er redstone. Okay, jeg er ny. Den her texture pack, den er lidt ny, så hvis det er så kan jeg ikke rigtig lige se, hvad for nogle ting det er, fordi det er lidt besværligt, fordi jeg er ikke vant til den her texture pack. Jeg har lige fundet den i dag nemlig. Jeg ved i hvert fald, det er Nikolajs. Og I må gerne subscribe og like videoen, hvis I vil, og det må jeg rigtig gerne. Så er jeg en glad Boogie Gaming gamer. Det er i hvert fald. Det er Boogie. Boogie, lol. Fail. Wow. Og bare lige så du ved, det her det er cobblestone. Så hvis jeg har tekstpenge, så ved I det godt. Nå. Og ja, jeg har lige et spørgsmål til jer YouTuber. Hvis det er, I ser den her video og ved, hvordan man får slimeballs og sådan noget, så må jeg rigtig gerne skrive det som en kommentar i beskrivelsen. Det må jeg rigtig gerne, fordi at jeg ved nemlig ikke, hvordan man finder slime. Så det, eller hvad kalder det, slime monsters eller sådan noget. Det og meget langsomt, men det må jeg rigtig gerne skrive, hvor man finder slimeballs og sådan noget, så det vil i hvert fald gøre mig rigtig glad. Så fuck it. Nej, jeg nåede ikke engang. For fanden da. Pik og lort, mand. Det er hvad der kan ske. Det er hvad man fucking ikke passer på. Fucking lort, mand. For fanden da. Så er det heldigt, vi har nogle andre ressourcer. Ej, fuck, det var irriterende, mand. Jeg troede lige, jeg kunne nå til 23 på. Føj. For satan da. Ej, det var ærgerligt. Shit. Fuck. Fail. Ej, det er satme ærgerligt. Kæft, det var ærgerligt. Det er 10. LOL. Det er det iron. Kan du se, jeg er ikke sådan god til Tekkit, fordi jeg ikke spiller det særlig tit, så. Men ja. Og som I nok ved, så spiller jeg Counter-Strike Source rimelig tit, og hvis der I har lyst til at spille mod mig, og jeg vil nemlig rigtig gerne spille mod jer derude, så derfor må I godt skrive, hvis der I har lyst til at spille mod mig, fordi at
så vil jeg også høre, hvor lang tid I har spillet det, og hvor gode I er på skala til 1 til 10 og sådan noget. Så hvad sagde det? Shit, det er en god ting det her. Shit, det er godt det her, mand. Okay, jeg bygge lidt op på det, så kan jeg også få noget af det her. Det kan jeg også. Så bygger jeg også lige en pickaxe, når jeg kommer op igen. Yeah. Hey, run. Hey, run! Jeg glæder mig til at få lavet en Crovier, så jeg ikke skal gøre det her pis. Ikke fordi det er pis, men... jeg skal også få noget kul, andet kul her. Hvad er det der? Håber det er diamant. Det var det sgu ikke. Der er noget hvad? Ja, den her. Den her iron. Det er rigtig godt. Det skal vi have meget af. Men vi skal også have noget kul her i stedet. Det bliver det bare mere og mere. Kold. Det har jeg brug for at lave torches. Selvfølgelig, det har vi sgu da. Techno bass. Techno bass. Wiggle. Dubstep. Kold. Kirsten Krøllerol. Hvad er det? En trappe? En trappe til. Den vil jeg gå op af. Der er også fakler heroppe af. Lige stone bricks. Kære gud, det skulle da ikke være en engang stone bricks. Fucking lort, der er sådan mursten. Okay. Whatever. Hvad? 2 uran på et sted? Det er fandme sjældent, man finder det. Nej, det er faktisk ikke engang. Jeg er ligeglad. Jeg er fuldstændig ligeglad. Det rammer mig langsomt, at du kan gøre noget, som jeg ikke kan. Fordi jeg er ligeglad, at du ikke kan. Men du kan det, jeg ikke kan. Biatch. It's time for Africa, Tamina, waka waka, Tamina, Sakareta. It's not time for Africa. Så skal vi da også lige have lavet den. Okay, ved du hvad?